Altså, det må man ikke. Der skal den frie bevægelighed. Det er kun, når nødvendighedsprincippet er opfyldt, og vi ikke har andre muligheder. Jeg har været ude i aften og holdt et oplæg omkring lovgivning, og det er noget af det, jeg altid anbefaler, at man bliver godt klædt på til at udføre arbejdet. Det, der er vigtigt ved, at vi får noget efteruddannelse, det er, at vi berører enormt mange mennesker i vores dagligdag. Super imponeret over selve oplægsholder i dag, men også hvor vigtigt det er i forhold til at klæde personalet på. Så kan vi få menneskerne godt igennem. Når man lærer omkring lovgivningen, så føler man sig meget mere tryg. Kurset i dag har været rigtig lærerigt, blandt andet med alle de her paragrafer, vi har talt om. Hvad det er, vi må, hvad må vi ikke. Det er et område, vi ikke går på kompromis med, og vi fastholder det hele vejen igennem. Henrik er en formidabel underviser, og han er i stand til at gøre noget så tørt som jura og magtanvendelser til noget, der går hen og bliver spiseligt. Jeg hedder Henrik Møller, og jeg er stifter og partner i Institut for Konflikthåndtering.